det her indslag og sponsoreret et dansk spil. Følelse af sejr, det kan vel ikke blive meget bedre, eller hvordan? Klart den bedste bjerg, jeg har fået i dag. Det var det, jeg havde håbet på, det jeg drømte om, så super fed præstation, og ja, lad os nu bare lægge på. Jeg tvælte lige lidt mere ved den der altså præstation, fordi det var ikke bare selvfølgelig to gode mål, men det var også mere end det, en holdpræstation. Ja, men der er jo ingen tvivl om, at vi før har set os slået på FC Københavns fysik, og det har været et stort tema for os i den her uge her, at den skulle matche til fulde. Fordi så vidste vi, at vi havde nogle redskaber, som FC København ikke kunne dæmme op for, og det fik vi også vist på de mål, vi lavede. Men vigtigst af alt, det var, at vi matchede dem fysisk, og det er det, vi skal gøre hver gang, hvis det er, at vi vil vinde fodboldkampe. Det gjorde vi i Odense, der løb vi ikke meterne for hinanden. Det gjorde vi mod Midtjylland, og det gjorde vi i dag. Og de to præstationer, de skal være grobund for resten af foråret forhåbentlig. Hvad gør sådan en sejr her ved sådan en flok unge drenge, som sidder nede i omklædningsrummet? Altså, kan de bruge den til noget, eller rører de bare op på en høj sky derop og så flyver de afsted, eller hvordan? Ja, det gør de lige nu. Ja. Og det er fedt, og det er sådan, det skal være. Fordi at det er sådan en kampe her, man skal huske at nyde. Det er det, vi spiller fodbold for, og den der følelse, som når dommeren han flotter af, jamen, den skal han huske, fordi der vil også komme nedtur. Og derfor så skal man hurtigt muligt huske de fede oplevelser. Og derfor så skal vi have lov til at nyde den, og nu har vi heldigvis 14 dage, så i og med, at der er landskamp i næste weekend, så det gør det bare endnu federe, men jo, altså den her unge trup her, vi lever selvfølgelig af de her sejre her, fordi vi er i gang med en ny opbygning af holdet, og derfor så giver det selvfølgelig en kæmpe selvtillid. En ting der er at snakke om, hvor stort et potentiale der er, og hvor meget talent der er i holdet og sådan nogle ting, men det falder lidt til jorden, hvis det er, at man ikke beviser det. Og det har vi gjort nu i starten af foråret her med en enkelt svipser i Odense, og derfor så står vi også med 7 point, og det synes jeg er yderst flot, når man tænker på de modstandere, vi har mødt.